Hej, mit navn er Ulrik Havsager. Jeg er salgschef her hos PC Sys. Jeg vil gerne fortælle om en simpel måde at plukke varer på et lager, men også en meget effektiv måde. En anden mulighed er brug af en Bluetooth-scanner fra Intermec, som jeg gerne vil demonstrere. Det er en lille Bluetooth-scanner, hvor de fleste af vores kunder vælger den med en 2D-scanner. Det skyldes, at den selvfølgelig er forberedt for 2D-stregkoder, men også at man kan scanne 1D-stregkoder rigtig hurtigt. Det gøres ved, at man ikke skal vende stregkodescanneren i en bestemt retning og dermed vride håndledet, men bare kan trykke på knappen og hurtigt og effektivt scanne stregkoden. I bunden af scanneren sidder der en meget kraftig magnet, og det er her, scanneren skiller sig ud fra andre scannere på markedet. Det gør, at ved at sætte en lille strop i sine bukser med modparten til magneten, kan man meget hurtigt få fat i scanneren og komme af med scanneren, da den fanger magneten utrolig hurtigt. Det gør, at man meget hurtigt kan få hænderne fri og dermed være effektiv i sit pluk. Scanneren kommunikerer med Bluetooth til en terminal, som man kan have monteret på sin plukkevogn, truk eller stabler, og derved sikres, at den rigtige vare bliver plukket, og systemet bliver opdateret omgående med lagerbeholdningen. Scanneren har batterilevetid op til flere dage, og skulle man tabe den, jamen så kan den tåle et tab fra 2 meters højde direkte på beton. Så den er virkelig bygget til et robust miljø. Vi har kunder, der plukker op til 240 varelinjer i timen med denne her scanner og denne her løsning. Så dermed kan man få et ganske effektivt pluk ved en forholdsvis simpel Bluetooth-scanner. PC Sys vil meget gerne rådgive dig om, hvilken teknologi, der er bedst til pluk af varer på dit lager. Vi har over 20 års erfaring i branchen, så kontakt os gerne for hjælp til, hvordan vi kan optimere dit lager.